var en åben dør der. Nej, Helge, kom ind. Ja, nej, vi kan jo ikke gå ind her, Liske. Jo, det her, det er din fødselsdagsgave. Ja, men prøv, altså, vi har ikke nogen billetter. Vi behøver ikke nogen billet. Døren, den var åben, Helge. Prøv at høre her. Det her, det er din 60-års fødselsdagsgave. Jeg forstår slet ikke, at jeg er blevet 60, Liske. Nej, Helge, men så gå forbi spejlet, så vil du forstå alt. Altså, hvis det her, det er min fødselsdagsgave, så håber jeg altså alligevel, at jeg får noget andet til jul. Hvad vil du gerne have? Hvad vil du da gerne have til jul, Helge? Jamen, jeg vil gerne have en hund til jul. Helge, jeg har sagt det en gang, jeg har sagt det to gange, jeg har sagt det rigtig mange gange. Hvad? Du får ikke hund til jul. Hå? Vi skal have flæskesteg. Som vi plejer, Helge. Ja, er det rigtigt? Nu skal vi simpelthen opleve dit store idol. Mit idol? Ja, og mit idol. Hvem? Vi har været fans af Claus fra Claus og Servens siden murens fald. Eller siden den blev bygget. Han har været i branchen i rette mange år, Helge. Nå. Ja, så nu skal vi simpelthen møde Claus fra Claus og Servens. Nå, jamen prøv at høre. Altså, prøv lige at høre her, lille skat. Jamen, hvad skal der så ske? Jamen, prøv at høre her. Nu har jeg jo faktisk ligget med Claus fra Claus og Servens den sidste morgen. Hvad siger Karin til det? Det ved hun ikke, Helge. Men jeg har ligget og nusset med Claus den sidste måneds tid, du. Nå, ja. Hvad siger Claus til det? Ja, han har et meget stort smil på læben, det kan jeg lige så godt sige. Det er jo ikke fordi, at du ikke må ligge med Claus, lille skat. Nej. Fordi det må du jo faktisk gerne. Ja. Men jeg er bare bange for, hvis det skulle blive for meget for ham. Altså, vi kunne lave sådan en blød opstart, hvor han bare starter med at få dig i lige uger. Så kan man da altid gå over til det ulige bagefter, lille skat. Nu styrer du dig. Prøv lige at se her, Helge. Ja. Nå. Ja. Bolle, altså jeg kan godt se, der står Claus og Servens på, men jeg kan kun se Claus. Hvor er Servens henne? Jamen Helge, det er fordi, jeg ligger med Claus. Jeg er fan af Claus. Ja. Så jeg ligger med Claus. Okay. Du er fan af Servens. Ja. Så du ligger med Servens. Nej, jeg kan jo ikke ligge med Servens, lille skat. Hvad du kan da sagtens ligge med de flotte, blomstrede fyre. Jamen, jeg kan da. Jeg skal ikke ligge med dem der. I skal lige blive siddende under optagelserne. Hva? Nå, ja. Hvor sidder I henne? Ja, vi sidder på numsen, kammerat. Jeg kan ikke ligge med dem. Har I billetter? Ja, det kan du lige tro, vi har. Så det er ikke noget problem med det. Må I se billetterne så? Prøv at høre. Morten, jeg ville rigtig gerne vise dig de billetter. Men nu er det faktisk sådan, at jeg har en lille aftale med Claus fra Claus og Servens lige om backstage. Om to minutter. Så jeg tror, at det er bedre... Må jeg se de billetter? Helge, så må du vise manden billetterne. Jeg har jo ingen billetter. Jamen, du sagde, det var lige meget med de billetter. Så har han pludselig ikke nogen billetter. Nej. Prøv at høre, Morten. Det er vi rigtig kede af. Jamen, prøv at høre, jeg har da ingen billetter. Nå, men Helge, prøv, så må du sige undskyld til manden. Skal jeg sige undskyld? Ja, du skal jeg ikke sige undskyld. Jo, når jeg siger det, så siger jeg det. Og hvad så? Ja, så siger du det. Ja, hvad så? Ja, så har du vel sagt det. Og hvad så, Helge? Ja, så er det en lov. Ja, lige præcis. Så må du sige undskyld til manden. Ja, undskyld. Ja, det er... Morten, du har da fået lidt på skjorten der. Ja. Prøv at høre. Nu tror jeg simpelthen, vi smutter ud, Helge. Ja. Den kan ikke være anderledes. Ja. Så hvis du lige tager mine ting og lige hjælper mig op, Helge. Hold da op. Prøv lige, nu er det lige en hel orkestret forsvandt der. Ja. Så, Helge. Nu styrer du dig. Nå, jamen, så må vi vente. Det var pinligt, Helge. Det var pinligt.